Her skal vi følge parret den sidste måned i deres elskede Thailand. Show your boarding pass. Denne vej her lige tværs over. I denne del af verden, Asien, er dette ældre ægtepar lige så kendte blandt de danske, som dronning Margrethe og hendes familie er det. Han er Bangkoks 80-årige danske læge Ejner Amundsen, og hun er 78-årige Anne Kirstine Simonsen, altid kaldet Aks. Kan du huske, hvordan den morgen så ud, da du først kom? Det var noget helt andet end det her, hva'? Og du kan se det, når jeg først kom. Ja, der var jo et lille hus med fuldt af søde mennesker. Som gav en. Sammen har de to netop lagt ud på den sidste store rejse. Bananer og kokosnødder og sager. Men vi var altså også på 2 passagerer, der kom af dengang. For 49 år siden kom Ejner til Thailand som læge, og først nu i en alder af 80 år har han lagt op. Sammen med Aks var han fast besluttet på at blive i Bangkok til deres livs slutning. Men sådan skulle det ikke gå. Til alles overraskelse forlader de to nu frivilligt et liv, der mest af alt minder om det Ejners ven Somerset Maugham beskrev i sine bøger. De vil til Danmark. Ejner og Aks tilbragte tilsammen 780 måneder i Thailand. Den sidste var vi sammen med dem. En tidlig morgen ankommer vi til Sakon Nakhon, hvor Danmarks tidligere ambassadørfrue i Thailand, Pensak Hovis, tager imod. Pensak driver Regndråbecenteret, et center, der hjælper befolkningen i Thailands fattigste provins. Alle centerets børn tager imod. Og nu er de 2-årige. De bliver mindre og mindre efterhånden, som vi går. Og må jeg få den? Tak skal du have. Det var sødt af dig. Uha. Nu kommer vi til piraterne. Hej. Hej, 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 hej. Hej, hej. Kom herud og se. Hvad? Flot. Flot fyr. Hvad? Du er vel også nok fin. Ja. Hvad? Hvor er I dog? Hej for dig. Han er 9-årig, den her lille mand. Der er bryllup i dag. Chai og Læk bliver gift. En kvindelig heksedoktor med synske evner er blevet tilkaldt. Hun spår de to et lykkeligt liv. En vågelig påstand i Thailands absolute fattigdomsbælte. Gaverne, 100 baht-pengesedler, bindes som håndledet på bruden. Raketbrændstof bliver den lokale bryllupsdrik kaldt. Khop khun mak. Rao Farang Ma Dui Kan Du Kon Deng Nam. Kon Deng Nam ฉันไม่เห็นเขาอยู่ไหนเวลานี้โอเคสวัสดีครับแล้วขอขอบใจทุกคนที่มาเต้นรำด้วยกันแล้วก็คนที่ทำมิวสิกดีมากเรามีวันนี้มีความสุขมาที่นี่สวัสดีครับขอบคุณมาก
I en buddhistisk kultur er der aldrig stor afstand mellem livet og døden. Begge har samme naturlige værdi. Det føles stærkt få kilometer fra bryllupsfesten, hvor en familie tager afsked med deres far. Datteren har bragt hans billede med. Om få øjeblikke har flammerne fortæret ham. Han er på vej mod et nyt liv her på jorden, som buddhisterne tror det. Så drejer det sig jo om bare at tage et trin op. Det er jo en reinkarnation af religion her. Så det er ikke så voldsomt, det er ikke så sørgeligt. Det er selvfølgelig mangler man af personen i huset, men den egentlige sorg på den dybe måde, som mange kristne føler det, den har man ikke her. Jeg synes, der er her en betydelig, efter min mening, fremragende måde at have accept på, at ens nærmeste dør. Tidlig næste morgen vandrer Ejner Amundsen og Aks ind i landsbyen Barnbyng Nå, hvor Ejner i 30 år har givet gratis konsultationer til befolkningen. Ja, et fantastisk show. Jeg må sige, sådan et show har det ikke været tidligere. Det har været meget mindre. Det er meget mere primitivt end det her. Sawadee-kap. Konnichiwa dig. Ret on ti. Ayota dig. 60 år. Mig så bare bænder dig. Diệp lang. Lager diệp lang, lager kar. Hun har rygsmerter. Hun har rygsmerter, både den øvre del af ryggen og den nedre del af ryggen, der strækker sig ned i venstre ben. Ni ben meget naren lave. Det er jo det jo. Til ned hjælp med. Det må gå der på bladet. Nej, det er ikke pænt. Det er ikke smertefuldt. Ja, hun har 2 steder aks. Okay, Tjørmanang, hun skal have noget profil. Altså, alle de gamle koner, som jeg har set rundt her, de har dårlige knæ, og de har ondt i ryggen. Og det er har de simpelthen alle sammen, og det er det samme i samtlige landsbyer her rundt omkring. Og det skyldes altså, at de arbejder i rismarkerne. Og du ved, i rismarkerne, der planter man et lille stykke med ris, med de små risstykker, og så vokser de op. Og når planten så er så stor, så skal hver enkelt plante plantes ud. Og det er mest konerne, der gør det. Og de arbejder altså i plantningssæsonen frygtelig hårdt med at bøje sig for hver eneste plante skal plantes. Og det er der ikke noget at sige til. Det sætter sig altså i knæene og i ryggen. Og det er alle gamle, jeg vil næsten sige, alle gamle koner her er nødt til at få ondt i ryggen og ondt i knæene, når de lever bare til at være over 50 år. But I cannot tell. I cannot tell. Let's take one patient at a time, okay? What about this man over there? Efter 45 patienter og uden frokost er det tid til at slutte. Men netop som Amundsen skal til at pakke, kommer de med en meget syg mand. Han skal snart dø, hedder det lakonisk. Nogen kan I ikke nøje dig med, tanke sig imod. Okay. Hold det. Giv lav, ja. Han passoir ser dig. Passoir, Jev ser dig. Det er Løren, han med sig til dem. Jeg tror, han har en lever, dårlig lever, og han har noget vand i maven. Og det er en gammel historie.
Eller rettere sagt, altså han har noget, det der hedder ascites, vand uden for tarmene. Det blev Einars sidste patient i Sakonnakorn. Han siger selv, at sundhedstilstanden er blevet så god, at han kan undværes. Men Einar og Ax vil blive savnet. På trods af sine 80 år er Einar nemlig stadig en førsteklasses læge. ตอนนี้ก็มีการ cross checking ว่าคุณหมอนี่เก่งจริงหรือเปล่าหรือว่าบอกอาการของคนไข้ได้ถูกต้องหรือเปล่าเมื่อวานนี้ดิฉันไปถามเขาบอกว่าคุณหมอทำงานเป็นยังไงเขาบอกโอ้โหแปลกใจมากเลยเขาไม่เคยเห็นหมอที่ไหนที่อายุถึง80แล้วยังสามารถที่จะรักษาคนไข้ได้โดยถูกต้อง Med en kæmpe fest samme aften ønsker Sakonnakorns guvernør at takke Ax og Einar. Masser af thailandske retter og flotte danse. Og så får Einar og Ax overrakt en thailandsk hædersmedalje. En tak for arbejdet med tusindvis af patienter gennem de sidste 20 år. Portrættet viser den folkekære kong Chulalongkorn. Den konge, der regerede dengang ØK blev stiftet for 100 år siden i Thailand. It has been wonderful to come to this province of Sakonnakorn and see the development from around 1976, I believe, or thereabout, and until today, how much has happened. How the development, how the living of people, also in the villages, has improved over this year. One thing that has not changed, thanks God, is the fact that the people in Sakonnakorn province are the most kind people that I've ever met. Thank you very much, and special thanks to you, Bhavin. Tilbage i Bangkok er Einar Amundsen igen på Bangkok Nursing Home. Det hospital, hvor han har virket uafbrudt siden 1946. I 49 år. Halvdelen af hospitalets patienter er medlemmer af Bangkoks vestlige koloni. Du har ingen hoste? Og du hvad med at ryge? Du ryger jo ikke, vel? Og en lille cigar om morgenen måske. En cigar? Ja, det hister her. Eller hvad? En gang imellem. En gang imellem en cigar? Det vil sige 1 eller 2 om dagen. 1 eller 2? Nej. Ja. Okay, vi skal lige have et blodtryk. I dag er første patient danskeren Hans Fugle Svendsen, der har mere end 30 år på bagen i Thailand. Der har aldrig været noget galt med dit blodtryk, vel? Ikke nu i hvert fald. Ja. Altså, hvad siger du? Prøv en gang til. ...135-85. Det kan du ikke være ked af. Mali Bajlav. Mali, det er jo lige meget dem x-ray, du er i. Ja? Og så går vi over til røntgen nu. Hi Bill, they took the blood today or you got your results today? No, they got it. Let's just discuss here. Whatever you say. Who is that with only one kidney? Who is that with only one kidney? The patient upstairs. Ja, det er pæne billeder. Det sker ofte, når de har nyresten, at den side, at den går ud af funktionen. De danske læger, Amundsen kender, misunder ham. Han kan nemlig følge sine patienter fra den første dag, de kommer med en skavank, og hele vejen gennem hospitalets undersøgelser. Og han er også på stedet, hvis de skal indlægges. Really, Mali? Now take a deep breath in and stop breathing. Don't breathe. Okay. Okay. Sir. You're finished.
Tag skjorten på, så går vi over, mens hun i laboratoriet får taget dit blod. Siden Einar Amundsen kom til Bangkok for 49 år siden, har han givet i hundredvis af taler i forskellige sammenhæng. I dag skriver han en tale, han godt kunne have været foruden. En afskedstale til Nursing Home. Umpteens are the letters I have received over the years from people who have been patient in the nursing home and now are ill in their own country, wherever it be. And they all write the same thing. Oh, I wish I was in a bed at the Bangkok nursing home. I must say that mighty few of them mention that it's because they want me as a doctor. Nursing Homes bestyrelse siger officielt farvel til Amundsen i aften, selvom han endnu har nogle arbejdsdage tilbage. Det sker i den sportsklub, hvor han har dyrket sport og festet i næsten 5 årtier. Nursing Home er Bangkoks sidste hospital i kolonistil. Og for det er charmerende og har en svunden tids omsorg for patienterne, er det stadig meget søgt. Og i gamle dage, indtil for nylig, der havde vi altså have hele vejen. Det var vældig skønt. Og folk kan lide, hvor I ligger her. Træerne var fulde af egern. Det var et virkelig skønt sted. Og dengang, da jeg først kom, der var det så stille som den. Nu i Danmark vil man sige kirkegård, her vil vi sige det Thai-tempel, som har den fornemmelse, at selvom det ligger på en befærdet vej, så snart man er inden for murene, så er det som støjen forsvinder. Dejligt har det været i alle disse år. I gamle dage, der havde vi en klang, en kanal, rundt om hele hospitalet, helt ned til hjørnet og foran. Og det var meget ofte, at de patienter, som ikke var, hvis man for eksempel lå med en guldsol og ikke var alt for syg og så videre, så kunne man sidde der og fiske. Og det er fuldt af fisk. Men nu kommer bygningerne op, og Bangkok skifter karakter. Mens Einar er på hospitalet, arbejder Aks med handicappede børn. Aks er oprindelig fysioterapeut, og siden hun kom til Thailand, har hun udført et pionerarbejde med at genoptræne fysisk og mentalt handicappede børn. Det er Akses skyld, at nok, der er mentalt handicappet, overhovedet kom på benene. At hun kom til at gå. I 13 år, siden pigen var helt lille, har Aks metodisk trænet hende. Et arbejde, som er naturligt hos os, men banebrydende i et fattigt land. Hun kom til skolen her, da hun var cirka 2 år, og var fuldstændig ude af stand til at bevæge, altså at gå eller bevæge sine lemmer overhovedet. Hun er stærkt retarderet, også hjernemæssigt set. Rent fysisk har hun det udmærket. Døren lidt nøje. Jeg kan gæng magnere dig til nogen hen mig. Der kommer 2 gode venner til en sidste middag i Aks og Einars hjem i aften. Kom indenfor. Hej. Dag og velkommen. Ja, tak skal du have. Det var herligt at se dig igen. Ja. Det er vel nok fint. Hej, Aks. I sidste øjeblik, for vi lukker huset ned om et par uger. Så skal det være nu. En middag hos Einar og Aks står aldrig på lørdagskylling og minutris. Det er altid et festmåltid, som kun Orienten kan fremtrylle det. Eller rettere sagt husets thailandske kok, Katte. Ordentligt sult. Okay. Nå, skal vi lige sige velkommen til bords. Skål. Ved I, hvordan det var, da jeg lige kom herud? I 1947, jeg havde stadig været i praksis et år eller sådan noget lignende,
Så fik vi besked fra nede sydfra, at der var en dansk båd, der var ramt en drivende mine. Nord for Pattaya er der et lille Røde Kors sygehus, og de havde jo hverken bue eller bag af udstyr. Så jeg fyldte en bil op med alt muligt, og så skete der det, så fik jeg ikke lov til at køre for politiet. Men dengang var det sådan dernede, man måtte ikke køre ned uden bevæbning. Så der sad en soldat foran ved siden af chaufføren, han faldt selvfølgelig i søvn med det samme og kørte med derned med hele vejen. Og der var altså 20, der var såret i den her ulykke. Der var også et par, der døde ved den her forlis af den her båd, der havde ramt det. Og jeg blev dernede i 5 dage, og så fik jeg arrangeret, at vi skulle tage dem, der de virkelig syge med hjem, og også de mindre syge. Så jeg fik lavet en lastbil. Og der fik jeg på langs lagt 3 syge mennesker, der var virkelig alvorligt syge. På en lastbil? På lastbilen. Ja. Den havde sider. Ja. Og så på tværs, der lagde jeg så også borgere. Og så var der resten, de hang så rundt omkring på lastbilen, som de nu kunne. Og jeg sad ved siden af chaufføren. Og så kørte vi op, og det var jo en smal vej og dårlig vej dengang. Og så hver gang der kom en bil imod os, så sagde jeg ind til siden og hold. Og så en gang så skete ulykken. Vi kørte ind til siden af hold, og bilen der kom, den kom kørende, og så alle håndtagene af de borgere, som stod på tværs. Således at de syge, der lå på de øverste borgere, faldt ned på de syge, der lå på langs under nede. Det var aldrig, jeg har set sådan en melee. Men de kom derop til Bangkok til sidst, og fik dem lagt på. Dels på vores sygehus, og dels på Chulalongkorn sygehus. Det var en skrækkelig forestilling. Men forresten, Ejner, de her film, du har, ja. Kunne vi ikke få lov at se dem, inden I pakker alle jeres grej? Ja. Jeg kan bedre lide Østen. Ja. Jeg kan bedre lide Østen. Filmen er optaget i 1950 af Ejners ven H.J. Mengel, der var økomand i Thailand. Dengang Bangkok var et idyllisk tropeparadis med kun 500.000 mennesker. Sporvognene, der for længst er væk, tilhørte oprindeligt et dansk selskab, der var registreret på børsen i København. Og dengang var trafikken i Bangkok stadig minimal. Himlen over Bangkok, der i dag er forurenet, var dengang dybt blå. I dag har Bangkok næsten 10 millioner mennesker og er noget nær et helvede. Trafikken er infernalsk, og forureningen er så voldsom, at det er umuligt at forholde sig rationelt til den. Stressede politifolk bukker dagligt under for presset, som denne trafikbetjent, der er begyndt at danse sig ud af infernoet. Ejner har været med til hele denne omvæltning fra landsby til megaby. Og nu hvor der ikke længere er så mange år tilbage at give væk af, så trækker Danmark med al sin uforstyrrelighed stadig voldsommere. Der er stadig meget at afvikle før rejsen til Danmark. Blandt andet den årlige tilbagevendende begivenhed gennem de sidste 25 år. Amundsen Golfkoppen. Du kender noget til Oriental Hotel, ikke? Den gamle bygning her, den gamle bygning derovre, det er jo den oprindelige Oriental Hotel. Den er meget skæg. Den er... Ja, godmorgen. Lejligheden der er nævnt efter forskellige H.N. Andersen selvfølgelig, og så forskellige forfattere. En hed Conrad, ham kender vi ikke. Og så var der Somerset Maugham, ham har jeg truffet. Og det var meget skægt. Jeg har truffet ham forskellige gange, da jeg først var herude. Han var en morsom mand. Vi var i selskab en gang. Et lille selskab med kun 6-7 mennesker. Og der var der en, og han snakkede. Ingen kunne sagt et ord, heller ikke Somerset Maugham. Så gav jeg Somerset Maugham, da jeg kørte ham tilbage her til Oriental Hotel. Så sagde han, hvem var? Who was that young man? Og så forklarede jeg, at det var en englænder, som underviste på engelsk på universitetet og måske litteratur.
Han sagde, he was the life and the death of the party. Det var meget skægt. Nå, godmorgen du. Godmorgen. Hvordan står det til? Udmærket. Og ja, du? og jeg har det også godt. Ja, du ser sådan ud. Ja. Ja. Har du Alt det er godt i hovedet? Fantastisk i dag. Er det fortjent? Alt er klart, og det er velfortjent. I dag er det velfortjent. I dag er det velfortjent. Ja. Okay. Ja. Thank you. Kop kun meget. Efter spejlæggene står den på gammeldansk i bussen. Splendid. Ejner var tidligere mand for at vinde sin egen turnering på Rose Garden golfbanen, men i år nøjes han med at lægge for. Det bliver godt nok. Den endte midt på fairwayen. Der er stadig små lommer i Bangkok, hvor tiden næsten har stået stille. En rejse på Bangkoks Chao Phraya-flod er stadig Ejners og Aks yndlingsoplevelse. Men også floden har forandret sig. Der lever ikke længere så mange børn omkring den. Forældrenes alderdomsforsikring, det var antallet af de børn, som kunne forsørge dem, når de blev gamle. Men så opdagede de daglige kvinderne opdagede meget hurtigt, at det nyttede ikke noget at have 5 eller 6 underuddannede børn. Det var meget bedre at have 2, der fik en ordentlig uddannelse. Fordi økonomien skiftede jo over til en pengeøkonomi, til en kasseøkonomi. Og det gjorde altså den forskel, at familierne her, de holdt op med at få så mange børn. Simpelthen. På en kap. Mere har der dig. Mere har der dig. Så det er jo... Au. Og jeg søger lidt dig. Hæ? Dig med? Okay, op med nogle penge. Ja. Mere har en jo med. Mere med? Mere med. Kåre, jeg søger til ned. Dum lave yang. Dum går nu klar. Dum går nu. Ja, okay. Det er en deal. Okay, au. Det hun har her, hun har altså nudler. Hun har nudler og så forskellige grøntsager og så lidt kød, jeg tror det er kylling og lidt lever og forskellige andet. Og det bliver så nu samlet sammen eddike på. Nej, det er salt. Det er det vi kalder salt. Det er noget vi kalder fiskevand. Men det er i virkeligheden saltvand, eller salt. Flydende salt. Hun har jo ganske mange slags ting derinde i. Hold af. Max, du må begynde at spise. Jeg kan ikke begynde. Ja. Munden. Rån. Du må advare, mand. Det er dig, Anne. Mor. Det må jeg, mand. Smindelever. Det er virkelig godt. Det vi får her, det er en ret, der hedder Gordeo. Og bestanddelen er nudler. Det er ligesom macaroni, ikke? Bare nogle fine nogen. Og så er det altså lavet om til en suppe. Og den indeholder forskellige ting. Den indeholder altså fiskeboller, og den indeholder grøntsager. Tre slags grøntsager. Og så indeholder den også noget kylling og lidt lever, en blanding af alt det der, ikke? Og så er den altså lige kogt her, frisk kogt i hendes gryde. Ja, og noget af det er meget, meget stærkt. Ja, noget af det bliver meget stærkt lever i sig. Det er rigtig godt.
Det var efter mødet med solnedgangen på Chao Phraya-floden, at Einars ven Somerset Maugham skrev: Long after the sun set, there was a blood-red glow in the background, and the trees were silhouetted against it. They were lace-like and graceful and unreal. The picture reminded you of a Japanese print. At last, the fitful breeze swayed them a little more, and there sprang into sight, only to disappear again, a white star. The river is broad, yellow, and turbid. At the back of the sandy shore grow the casuarinas, and when the breeze stirs their lace-like foliage, they make a sound as of people talking. Towards the evening, a flight of egrets flew down the river, flying low and scattered. They were like a ripple of white notes, sweet and pure and spring-like, which an unseen hand drew forth like a divine arpeggio from an unseen harp. Nord for Bangkok ved den gamle kongeby Ayutthaya ligger et kombineret fiskebrug og hønsefarm. Farmen ejes af Einars chauffør Kun Bløang, men da han altid arbejder for Einar, drives den af hans kone og børn. Einar og Ax er taget op til farmen for at sige farvel til Kun Bløangs familie. Chaufføren lægger op nu, ligesom de andre tjenestefolk. Han har været Einars trofaste chauffør i 37 år. Hej. Sawadeeครับสวัสดีสบายดีค่ะสบายดีค่ะดีแล้วฮะสบายดีค่ะแล้วนี่ที่บ้านมีกี่คนอยู่ทั้งหมดเหรอคะทั้งหมดลูกมี7ค่ะดีแล้วฮะฉันชอบมาที่นี่สวยด้วยฮะแล้วก็อันที่มีปลาเป็นมีสองอัน3 อันบ่อมี3 อันมี3 ใบครับคนเพื่อนทำเองครับทำเมื่อไรอันนั้น2 อัน2 ใบเล็กๆนั่น2 ใบเล็กๆทำ4-5 ปีแล้วประมาณ 4-5 ปีแล้วแล้วก็ไม่มีไก่ซื้อปลาเล็กๆซื้อปลาเล็กๆมาเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารแล้วก็เวลาปลาเป็นโตต้องขายเมื่อไรขายประมาณเลี้ยงให้อาหารประมาณปีหนึ่ง1 ปีแล้วก็จับขายแล้วก็1 กิโลกี่ปลาประมาณเวลาขาย 4-5 ตัวประมาณ 4-5 ตัวขายได้ครับแล้วก็มีไก่ด้วยฮะภายหลังแล้วขุดบ่อใหม่แล้วก็ทำเล้าไก่ข้างบนบ่อด้วยแล้วก็เลี้ยงไก่ในบ่อแล้วก็ไก่เขาขี้มาแล้วก็กินขี้ไก่เป็นอาหารปลาเขากิน Alle Amundsens tjenestefolk har fået en generøs aftrædelsessum. Men Kun Bløang behøver den egentlig ikke. Gennem årene har han takket være små lån fra Einar stødt bygget sin farm op, så den i dag har 3.000 høns og 100.000 fisk. Kun Bløang påstår, at hønsene lægger flere æg, når de lytter til thai rockmusik. Alan บางคนเรื่องมาดูให้อลานสวัสดีครับสวัสดีครับหมอสวัสดีครับแมมสวัสดีหนูสบายดีครับแมมหมอสบายดีโอเคอลานสบายดีครับสบายดีแล้วก็ทำงานที่หนาวเปล่าไม่มีงานเวลาไม่มีธุระเวลานี้ไม่มีธุระเวลานี้แต่ว่าแข็งแรงสบายดีบรรยากาศดีหมออากาศดีไม่เหมือนในกรุงเทพแออัดมากสบายที่นี่สบายกว่าร่างกายแข็งแรงหมอร่างกายแข็งแรงอะไรรู้หมดจะมาวันนี้รู้นี่คนเพียงบอกแล้วดีแล้วสนุกอย่างเอาอะไรที่min tidligere gartner jeg tror han er en halvbror til chaufføren
og han har sit eget temmelig stort hus på sin rismark. Der har han et lille stykke jord, og sidste gang jeg så ham, der fortalte han mig, at hvis jeg kom herop, der var ikke nogen, der brugte den jord. Hvis vi kom herop, ikke? Ja, når vi kom herop, og så var det jord, han ikke brugte, og der ville han gerne bygge os et hus, og der kunne vi bo gratis, så længe vi levede. Herlig mand. Okay, men meget arbejde. Tilbage i Bangkok er vi nået til Einars sidste arbejdsdag. Nu skal han sige endelig farvel til personalet på nursing home. Så er det sidste dag. Ja, ja. Sidste dag. Ja. Kan du have det godt? Sidste gang, ja. Vi ses. Okay, vi ses til frokost. Vi ses, ja. All right. Be good, be good. Okay. Same to you. Same okay. To you. fong til 2,600 fong. Kun Bløren kører Einar på arbejde for sidste gang. Han tænker på den gang, han som kun 20-årig kørte sin første tur sammen med Einar. Det med føles meget mærkeligt. Ikke også skulle komme her mere til daglig. Okay, så er vi her. Der er afsked i frokoststuen. It's just a small thing from us. That means we love you and respect you. That's why we give you this. And I know you since 1954. The longest time. Thank you so much. Thank you all. I would like to say, I think you all know how much nursing home has meant to me. And of course, the nursing home is not the buildings. The nursing home really are the people inside. Nobody has had a better working place than I have had here. And I want to thank you from the bottom of my heart for having made my work such a happy work. Thank you all. Well, if you all do me a favor and follow me out to the gate. It's a sad moment to leave. So I think the time has come to say goodbye. Everybody, thank you so much. Thank you ever so much. And here to the nursing home. Goodbye. Going. Hjemme er flyttefolkene allerede ved at pakke. På 6 timer har de lagt et langt liv i kasser og bokse. Men det sværeste for Einar og Aks er ikke at se deres hjem forsvinde. Det er tanken om den endelige afsked med de 4 tjenestefolk. Det bliver nok noget af det aller værste. Det har været nemt at sige farvel til nursing home og til folk i almindelighed. Og til venner og bekendte. Og du på skolen. Men selvfølgelig for tjenestefolkene bliver det værste, for de har jo levet vores liv og hægtet deres liv på os, på vores liv. Sige et farvel. Det er det værste. มาอยู่กับหมอแล้วก็คุณแอ็กซ์ได้15 ปีแล้วก็ตื่นเช้ามาต้องทำสะอาดแล้วก็เตรียมอาหารเช้าให้คุณหมอกับคุณแอ็กซ์แก
ก้วไปเช่าบ้านอยู่ที่อ่อนนุชนะคะซอย46แล้วก็จะไปรับผ้าบูติกที่เขาจ่ายงานนอกมาเย็บที่บ้านแล้วก็คิดว่าจะหาเด็กมาช่วยทำคนเดียวคงไม่ไหวเพราะว่ายังไม่แน่ว่ามันจะเป็นยังไงมองกันใกล้กันขอบคุณมากแต่สักก็วีจะเก็บมิกsomebody have more to see for it พอแล้วไปอีกไม่ได้คุณเพื่อนขอบคุณมากครับอีก11 เดือนดูใหม่11 เดือนหมอมานะครับแล้วคุณเพื่อนต้องขับรถน้อยอีกดีแล้วห้องซีขอให้หมอโชคดีค่ะโชคดีคิดถึงหมอมากๆค่ะคิดถึงหมอมากคิดถึงตัวกันแก้วสวัสดีขอให้หมอแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะความสุขโอเคแมวขอให้หมอโชคดีนะคะยังไม่ลืมหมอไม่ต้องลืมให้ลืมค่ะให้ลูกสำหรับไม่ต้องลืมต้องทุกวันโอเคสวัสดีครับโอเคเอาละเป็นของคุณadvarer dem om, De hjemsendte engelsk